Velkommen til denne video, hvor jeg vil vise jer, hvordan vi ændrer vores gavle til de rette typer gavle her, eller familie. Indtil videre, eller sige, i helt den første fase, jamen der var vi sådan set bare inde og give den her noget maling på, sådan så kan man sige selve væggen hernede, det kører sådan set hele vejen op, og er den samme type hele vejen op. Det skal vi sådan set have taget fra til at starte med her. Så det vil sige, jeg har jo en split face her på min gavl, og den tager jeg sådan set bare sletter her til at starte med. Vi har en gavltrekant heroppe, hvor vi skal have noget træ i. Og jeg går ind her, trykker på min gavl, og så trykker jeg Detach Top Base. Vi vil gerne ind og splitte den her den her gavl, og på den måde simpelthen få lavet en væg, der står på. Lige nu der er selve væggen hernede, jamen den er sådan helt bare, den går kun op til level 2. Men jeg gør det, jeg trækker den lige hele vejen over taget her. Sådan der. Så nu har vi en væg, der går hele vejen igennem. Det jeg så gør, jeg går ind og splitter væggen her, og det kan jeg sådan set gøre ved at lave et snit henne i gavlen. Og det gør jeg her. Lige lave en snit her. En lille snit. Og så lige go to view. Sådan der. Nu ser vi lige, om vi kan få den til at vise det rigtige. Sådan der. Der skal man jo finde ud af helt præcis, jamen, hvor meget og hvor højt op skal det her snit ligge i forhold til gavlen herude og alt det her. Men når man har fundet ud af det, jamen så prøver jeg at se en gang, om vi ikke kan sige split element. Og så splitter vi den sådan set bare på den, kan man sige, på det sted, hvor den skal splittes. Jeg trækker lige den her ned til lidt. Det kunne meget vel være, at det skulle være lidt højere oppe end lige der. Men det gør nok ikke så meget. Det skal vi finde ud af, hvor præcis den skal stå henne i forhold til jeres detalje herude. Når vi så kigger på gavlen igen herude, jamen så skulle den gerne være splittet op i to. Og det kan vi se, det er den blevet. Og det ville sådan set være en god idé, hvis vi lige fik trukket den her gavl helt ud til hjørnet her. Så der går jeg også lige op i level 2 her engang. Og se om vi ikke kan få trukket den ud. Der. Sådan der. Jeg har jo min modullinje, der ligesom viser, jamen, hvor går min ydervægt til. Så dem kan jeg sådan set bare bruge til at rette den her på. Sådan der. Så vil jeg faktisk gå ind og ændre min gavltrekant her, væggen heroppe. Og det gør sådan set bare ind ved at trykke på væggen. Jeg siger, enten hvis jeg har en vægtype i forvejen, så kan jeg skifte den til den. Jeg kan lige se engang, om vi har noget med noget træbeklædning på. Det har jeg ikke lige umiddelbart. Der skal jeg jo finde ud af, hvad for en type væg der skal være over. Men nu prøver jeg at lave en vægtype her med noget træbeklædning. Jeg tager lige et duplicate her, og så skriver jeg trægavl. Sådan. Jeg trykker Edit Type, og så går jeg op her, og det skulle ikke være noget mursten, vi skulle have noget siding, altså noget træbeklædning, hvis den også lige vil være med. Det tager sin tid, men håber den er klar lige om et øjeblik. Sådan der. Så prøver jeg at finde noget, der hedder siding. Det skulle gerne være det, vi brugte sidst også til at lave træbeklædning med. Der, den så snupper vi. Og så skal vi have noget, og den er jo ikke 108, den er måske 25. Og så har vi måske noget afstandsliste her inde bagved, også på 25. Så har vi noget
vindspærre inde bagved. Og så har vi sikkert et spær, der står bagved, eller en anden konstruktion. Jeg tager noget, ja, det kunne bare være en 120 mm skeletkonstruktion, der står der for eksempel. Men det skal I så finde ud af, i forhold til hvad der kan man sige, hvordan konstruktionen skal opbygges helt korrekt. Jeg sletter her, det her en lightweight hernede, lightweight concrete, delete. Og så ser jeg lige, at vi har noget substrat der, noget membran der, noget structure der. Den her, den skal være noget træ. Hvis man vidste præcis, hvad den hed, så kunne man faktisk skrive det her, i stedet for at gå ind i selve biblioteket. Så kan man også gøre det på den måde. Nu er mit materialebibliotek ufattelig langsomt, så jeg fortryder næsten, at jeg lige trykkede på den her. Nå, vi ser lige, om der var noget wood herinde. Og så kigger vi lige en gang. Ja, der var noget structure timber joist rafter layer. Wood joist rafter layer. Det er nok noget, og der er også noget timber her, noget C24. Det tror jeg faktisk, vi tager. Det er sådan noget tømmer, en klasse, en C24. Det er noget at gøre på holdbart der. Den tager vi. Den her går vi også til timber. C24, selvom den nok egentlig ikke er det. Det er bare en klemliste, der sidder på. Membran, der skal vi finde en vindspærre, simpelthen for det. Jeg trykker OK her, og trykker OK igen. Og så har man lige pludselig en lille væg herover. Nu prøver vi lige at kigge her i 3D. Og der kan jeg se, nu har den sådan set stadigvæk det her mursten udenpå. Og det har nok noget at gøre med, at den har fået noget maling på et tidspunkt. Så der går jeg lige ind og fjerner den. Jeg går lige ind og modify, og så tager vi lige remove paint, og så prøver vi den. Yes. Så fik vi vores træbeklædning på her. Og når vi har vores væg stående her, jamen så er det sådan set bare at trykke på den, og trykke attach top base, og trykke på taget. Så får vi sådan set rettet den til. Det kunne også godt være, at man skulle justere den lidt til sideværs, det vil sige, at du skulle måske have et lille smule overlap ud over murstenen, men det kan I gøre inde på snittet derinde. Jeg kan også se, at min ser ud som om den er lige lovlig langt nede, men sådan er det. Der kommer selvfølgelig også nogle udhængsbrædder på og sådan nogle ting. Det er selvfølgelig ikke tegnet med på her. Og de spær, jeg har inde på her, de sidder også lige lovlig langt nede. Jeps, det er princippet for det. Det samme gør I den modsatte ende, fordi at selvom I har mursten hele vejen op, så har I nok ikke bagmuren med hele vejen op. Så der skal I også ændre kan man sige, på gavlen, sådan så I får en anden type. Et andet lille hint, det er, når I så skal lave det her, så kunne det også godt ske, at hernede I har måske noget ekstra spær. Det kan også godt være hernede I har noget ekstra spær. Der ser lidt anderledes ud end det spær vi allerede har herinde. Og det spær, der vil jeg sådan set bare gå ind og sige hvad det hedder, edit family, og så gemme det som et nyt spær, når I har rettet det til i forhold til hvordan det skal se ud. Og så læg det ind i projektet igen, fordi så lige pludselig så får I optælling på forskellige typer spær. I skal selvfølgelig have det nye spær her med, også på jeres spærtegning, men det kan i hvert fald for dem, der har overskud til det, det kan i hvert fald give et ekstra plus i bogen, og gøre det på den måde. Jeps, det var den lille video omkring ændring af gavn. Vi har selvfølgelig også nogle træbrystninger på, og det kunne jeg lige vise, hvordan vi lige også ændrede på dem. Den er lidt mere kryptisk, men det kan jeg lige vise jer med det samme. Vi laver en træbrystning her, og split face her, den fjerner vi. Jeg trykker delete på den, så bliver den her split face fjernet. Så kunne man gøre det, at vi kan fjerne et stykke væg og sætte et stykke trævæg ind bagefter her.
Det kan man enten gøre ved, at vi... jeg trykker Edit Profile, det kan man gøre heroppe, hvis man vil det. Så kan man, ændre, jamen, hvor er væggen henne på den her. Man kan også gøre det, at man kan lave et hul i væggen. Det vil sige herovre under Architecture, og så siger et Wall Opening. Så trykker jeg sådan set på væggen her, og så trykker jeg heroppe fra. Sådan der. Så vil vi lige fjerne brystningen hernede under. Jeg kan se, den skal lige alignes helt med deroppe. Jeg prøver lige at se, om man kan align den her. Yes, det kunne man godt. Og også lige den anden side. Jeps. Jeg kan ikke lide, at den er helt set op på. Det gør egentlig ikke så meget. Det er ikke noget, man ser her i det view her. Når man så har sit hul i sin væg, jamen så går man sådan vendt ind og tegner bare et nyt stykke væg hernede under. Og den skal jo kun lige gå op til vinduet. Hvis jeg går ind på level 1, så drejer det sig om det vindue herovre. Og der kunne jeg lave en ny væg her. Jeg tager min ydervæg og ændrer på den. Hernede, ydervæg. Trykker på Edit Type. Og trykker Duplicate. Og så kan vi skrive ydervæg træbrystning. Jeg vil gerne have den her træbrystning. Den er nogenlunde samme tykkelse som den anden væg, altså de her 508 mm. Så ikke den kommer for langt ind. Altså man kan godt have den lige trukket en lille smule ind, men det er alt efter. Det skal I også kigge på i forhold til den detalje, I laver. I forhold til hvor tyk den skal være. Jeg tager her og trykker, jeg finder lige noget andet materiale for min facade her. Og den er igen også lige lidt lang tid om det. Jeg tager siding, som jeg brugte før også på min gavle. Sådan der. Og den vil jo nok være omkring de her 25 mm tykkelsen. Så skal vi lige have noget luftlag, eller noget bagved, så en lille ventilationslag, også på 25 mm. Så skal vi have en vindpap, det vil sige en membran her. Og så har vi noget isolering. Og lige nu der er vi på 45 mm. Det er jo sådan set 50 mm smallere. Det kunne godt gå, at man lige trækker den en lille smule ind. Alternativt så kunne man lægge 50 mm mere i væggen herinde, så vi kommer op på 500 mm. Det er alt efter, hvordan I vil bygge jeres træbrystning op. Det skal også komme til at passe med vinduerne op over, så det skal I selvfølgelig lige være opmærksom på, at træbrystningen ikke kommer for langt ind i forhold til vinduerne. Jeg vælger nu alligevel her, så vi har den 500 tykkelsen, og så trykker jeg sådan set OK. Jeg beholder min bagmur i lightweight concrete, og jeg siger OK til det. Og OK. Nu fik jeg bare sat den ind ud videre. Skal vi se, den er nok lidt høj her. Skal se om vi... jo, nu har jeg min træbrystning. Jeg fik slet ikke tegnet noget, jo. Så det skal jeg lige gøre. Jeg har lavet min træbrystning her, og nu skal jeg selvfølgelig tegne den ind her nede under vinduet. Og jeg vælger faktisk at have min location line finish face interior, fordi jeg vil gerne tegne langs min bagmur, fordi det er den ligesom der skal være afgørende for. Der skal ikke være nogen, kan man sige nogle uregelmæssigheder i forhold til bagmuren.
Jeg vælger her Finish Face Interior, og Top Constraint, der ser den Unconnected, fordi jeg vil gerne have den kun lige gå op til under vinduet. Og der skal man jo lige vide, hvor høj ens, ens brystningshøjde er. Og jeg mener, vores den er 1000. Nu prøver vi lige at se en gang. Man kan altid ændre på den bagefter. Så træner jeg den her. Sådan. Så prøver vi lige at kigge her i 3D, om der kommer noget. Jeps. Den var lidt for høj. Vi prøver lige at se, hvad brystningshøjden er. Den var kun 900. Så vi kan bare trykke på væggen, og så trykke på Unconnected her. 900. Så den der. Så har jeg fået en træbrystning, der passer. Så når man laver et snit igennem, jamen, så kan man se de forskellige lag, der er. Og man har modelleret det korrekt. Grunden til, at man laver hul her i, det er jo fordi, vi gerne stadig kan bevare vores mursten hen over vinduet. Fordi hvis vi bare skar væggen over her, jamen så vil træbrystningen også ligesom komme til at figurere hen over vinduet herovre. Så det er simpelthen årsagen. Jeps, det var lige en bonus omkring træbrystninger. Og så er det sådan set bare god arbejdslyst. Tak for denne gang.